Yo. Yo. What up, man? What up? Jeg hedder Mille. Jeg hedder Lærke. Jeg hedder Stefania. Det er Stefania. Vi spiller med i jagtsæson. Og i dag er vi taget ud for at skyde lærduer. Hvem tror I, der er bedst? Jeg tror, det er mig. Jeg tror også, det er mig. Jeg tror, det er mig. Jeg tror, det er mig. Det finder vi ud af. Stay tuned. Stay tuned. Jeg er klar. Ja, den var tæt på! Ej, den var tæt på! Tak for i aften. Er I klar? Yes. Kom så, Stefania. Okay. Du skal ramme den orange, der kommer op, ikke? Nå, f***. Ja, okay. Klar. Det var tæt på. Jeg tror, jeg er rigtig dårlig til det. Okay, Lærke. Okay, Lærke. Okay. Whoop. Okay, klar. Ja. Men det var fordi, ved du hvad, der var fjollet? Jeg havde glemt fingeren på afstrækkeren. Jeg har jo ikke begyndt at stå og sige noget. Så kommer man jo ikke langt. Nå. Hvordan skulle du også kunne vide det? Du er for sej. Ja. Jeg er klar. Det var tæt på. Klar. Lærke. Klar. Jeg fik den! Ja! Så er det! What? What? Det var vildt. Det var fedt. Tillykke. Du var meget sej. Og knap så sejt herovre. Knap så sejt. Det var vildt. Ja. Og I kan gå ind og se jagtsæsonen, hvor vi laver mange vilde ting. Ja. Gå ind og se på det. I det. Nyd det. Vær i det. Mm. Hej. Hej.